Hej alle sammen og velkommen til en video. I dag skal jeg hen. Hun skal starte i min ridklub. Men jeg skal først lige give hende. Jeg skal lige gøre med at være klar til alfa. Fordi at hun skal også have noget ben. Hvordan skal hun så overleve? Det vil jeg gerne lige vide. Altså, hvordan vil man have, at han skal overleve? Og ikke få noget vand med. Så jeg har faktisk nogle kan gå til task. Og den her, jeg ved ikke hvad kommer til at stå. Den kan bare komme til at stå heroppe med maden. Det kan ikke hænge. Jeg gør det her, jeg vil gå. Gør den her klar. Jeg gør det også. Jeg har bare en klar lige der. Ja. Jeg skal lige gøre det smart klar. Jeg har gjort den smart klar her i. Og så gør jeg lige noget klar ved. Nej, en svand klar bagefter. Okay, så skal jeg lige gøre noget vand klar til hende. Hvis Hvad hedder du? Albert. det er bare lidt musefaren, det skal nu. Ja, jeg læser Hundemand. Du skal gå ned nu, fordi at Signe starter nærmere. Du kan bare gå ned og skrive lidt på hende. Okay, jeg læser ikke Hundemand. Jeg har taget en bog med. Ja, kan du lægge den her? Ja. Er det herinde, man lægger til? Det er hendes mad. Det er hendes mad. Det er hendes mad. Men skal det her ikke være på hendes ører? Nej, Kisha. Hvis du bare skiller lidt rundt. Nej, Albert. Kan du skille lidt på hende? Du skal huske. Jeg kan ikke tage den her af. Jamen, det skal du lade være. Nej. Du skal holde op på den, og så skal du holde herop der. Og bare skridt. Nej, herfra. Stop, Albert. Imens skal jeg lige gøre hendes spænd klar. Nej, det træk så. Skal vi begynde nu, Alfa? Ja. Alfa. Alba.
Der er 5 minutter tilbage. Nej, Alfa, kom her. Kom. Vi tager... Ja, her hvor I kan se os. Kom her. Så fordi at hun skal travle rundt. Vi skrider først lidt. Er det dig, der har lavet den der, Alfa? Bag dig. De tager bag dig. Der er et hundelort. Du kan træde et hundelort. Nej, trappe. Nej, Alfa, kom her. Alfa, kom her. Ja, den gør det her.